Værsgo. Så vi lægger den her ned, fordi at den kommer vi ikke til at bruge så meget med. Så det her er jeres kort. Så lægger vi den her. Lægger vi den her under. Og så siger vi, puster vi. Det er ikke jeres kort. Det er jeres kort. Yeah! Og så vil han lige vise, hvordan man gør. Ja. Det I gør, det er I egentlig lige, så gør I sådan her. Så når I lægger den her ned, så siger I bare, fordi den skal vi egentlig ikke bruge til særlig meget, så lægger vi den ned her. Og så laver vi sådan en dobbeltløft her. Men man kan kun se et kort. Og så gør man sådan her, det er jeres kort. Så lægger det der. Og så her, det er ikke jeres kort. Så kan man lige puste, gøre et eller andet. Og så er det jeres kort. Så det er egentlig bare et dobbeltløft, og så kommer det til at lægge andet øverst. Ja, og de må ikke se, at vi har Et dobbeltløft. Ja, det skal man sådan skjule ret. Ja. Og tak til det her træk, og det her det er også en del af Magic.dk, så hvis I ser det her, skal I også huske at gå ind og abonnere, og gå ind og prøve at søge på Magic.dk for vores skyld. Hej!